Hejsa, mit navn er Anders, og det her det er en produktvideo for Soundstore XL. I dag skal vi snakke om den her Zoom H5 optager. Det er en super praktisk og handy recorder, som kan optage op til 4 spor. Det vil sige 2 spor her med kapslerne, som kan skiftes ud, og 2 spor med XLR eller jack ind i bunden. Det er en virkelig smart optager. Du kan både optage internt på den på et SD-kort, hvor du kan bruge kort op til 32 GB størrelse. Husk at tilkøbe dem, de følger ikke med. Og du kan selvfølgelig også tilslutte den til en computer og bruge den som et eksternt lydkort. Det er nogle virkelig vellydende preamps derpå, så man kan sagtens drive både kondensatormikrofoner og dynamiske mikrofoner. Man kan også lige akkurat slippe afsted med at bruge en SM7B på den. Den bliver leveret med en opbevaringskasse, så man kan passe på den. Der er også en skumvindhætte med. Hvis man gerne vil have lidt ekstra tilbehør, findes der også tilbehørspakken til, hvor man får en vindhætte med pels på, og en fjernbetjening og en strømforsyning. Den kører på AA-batterier, som medfølger, og man kan så også bruge den med en strømforsyning. Det er bare et USB-mini-strømstik, og så i en USB-lader. Men ja, virkelig fin optager, som sagt meget fleksibel, fordi at den kommer med den her XY-mikrofon, som er rigtig god til at optage sådan rumlyd, men man kan også skifte den ud med en shotgun-mikrofon eller et XLR-modul, hvis man vil have 4 XLR-indgange og alle mulige andre moduler, som Zoom laver. Så bestemt et super setup, som også kan udvides alt efter, hvad for nogle behov man støder på hen ad vejen. Så bestemt værd at tjekke ud, hvis du er på jagt efter en håndholdt optager.